godt, hvad lysets hastighed er og sådan noget, ikke? Ja. Det ved vi udmærket godt. Men de må være mange, ja, 1000, måske 10.000 år foran os. Vi ved også godt, at selvom man kan se en stjerne, den kan jo være gået for 10, 20, 30.000 år siden, vi kan stadig se lys. Vi ved godt, hvor længe det er om at gå herned, ikke? Ja, jeg tror, vi er nødt til at sige tak til dig også, Finn. Ja. Ikke? Jo. Også fordi du vil være med. Ja. Det er godt. Er der ikke en klub, man kan melde sig ind i? 8-bit, laser beat, boom, bap, rap. Rumvæsener findes, så det ved jeg er et fact. For jeg mødte dem i nat for cirka 3 år tilbage. Prøvede at ringe til NASA, men ingen troede på hvad jeg sagde. Det skete sådan her, jeg var ude at gå. Alt åndet fred og hele himlen den var blå. Jeg kiggede op og så et mærkeligt lys. Og pludselig var jeg langt længere end uden lys. Beamede mig op i deres flyvende tallerken. Så en masse ting der ikke var fra den her verden. Når de snakkede lød det mærkeligt, så den blippede i blop. Men jeg forstod på kropssprog, og de også fuckede med hiphop. De kastede op, strak for de så røg. Blondes crib walkede der i deres Air Force Ones. De her væsener var ikke helt, hvad jeg forventede. Og en forklaring på, at jeg var der, det måtte jeg vente med. UFOG's, jo, de UFOG's. Skyder laser ud i rummet med deres UFO-mis. UFOG's, jo, de UFOG's. Jeg laver drive-bys fra deres tunede rumskib. Det er de UFOG's, UFOG's. Kommer fra et hood, hvor player haters fryser til is. UFOG's, det er de UFOG's. UFOG's, det er de UFOG's. Tror du egentlig, du bestemmer, når du stemmer? Jordens befolknings fremtid er mine tre fingre hænder med mine venner. Vil ryge blondt og høre Tupac. Jeg hævde engang en gutter, der var smooth som Durfak. Tror han hed Magnolia, hans billede er smart. Skød efter vores rumskib med sin kammerat. Suder mig op i mit crib til en snak og en joint. Jeg har ikke snakket med mennesker siden valgte coin. Jeg sagde mit navn, det er Akakakakakakanaten. Han kiggede på mig med et blik, der sagde du helt farten. Jeg prøvede igen at få ham med på ideen. Han smilede og han nikkede, nu er vi fucking forenet. Så vi laver klart jagt på dem stykke for stykke. For det rygtes, at vi rykker, så ryk ned ad min ryg. Ceremoniens mester, Mars mand nummer 1. Fed på skyd og beluften, for det projekt er for fedt. UFOG's, jo, de UFOG's. Skyder laser ud i rummet med deres UFO-mis. UFOG's, jo, de UFOG's. Laver drive-bys fra deres tunede rumskib. Det er de UFOG's, UFOG's. Kommer fra et hood, hvor player haters fryser til is. UFOG's, det er de UFOG's, UFOG's. UFOG's, yo, the UFOG's. UFOG's, yo, the UFOG's. They're the UFOG's, UFOG's. UFOG's, they're the UFOG's. UFOG's, they're the UFOG's.